Da jeg kom til København, og jeg var hjemløs, der levede jeg af pant, fordi det var den eneste indtægt, jeg havde. Og der skulle både være til smøger og mad og øl, så det var rent faktisk meget pant, man skulle samle. Og det gjorde jeg omkring et års tid. Og det gjorde jeg ved, at jeg rodede ned i skraldespanden med en pind, sådan for at se, om der var noget pant. Så det var den letteste måde, synes jeg. Jamen det var for ikke at skære mig i fingrene eller blive stukket i fingrene af en nål. Man ved jo ikke, hvad der ligger nede i sådan en skraldespand. Hundeposer med hundehøm kan der også ligge jo. Når man har panten, man kan samle, jamen det er sådan lidt mere en... Det gør en lidt mere stolt, i stedet for at man skal have dårlig samvittighed. Ja, fordi at hvis du river tasken ud af hånden på en gammel dame, så vil jeg hellere samle pant. Det er jo på ærlig vis, ikke? Så. Jamen, de nye pantholdere, de er rigtig gode, fordi der kan man spotte dem på lang afstand. Altså, for det er rigtig godt med de nye pantholdere. Jeg hedder Luffe, jeg er 46 år gammel, og jeg er fra gaden Stemmer. Jeg opfordrer folk til at bruge den her nye pantsamler, for det er en god ting. Fordi selv da jeg kom til København og var hjemløs, der levede jeg også af pant. Og det var den eneste indtægtskilde, jeg havde. Og det var rigtig godt, fordi så var man fri for at lave kriminalitet.